Forestil dig en verden uden forurening. En cykeltur gennem København med frisk luft i lungerne og et krystalklart hav uden oliepletter og plastikdunke. Lyder det ikke lækkert? Verden er desværre forurenet og gennemgår klimaforandringer på grund af global opvarmning. Siden 1970'erne har global opvarmning været et problem, og eftersom CO2-udslippet er fordoblet, bliver vi nødt til at tage stilling til det. Jeg har oplevet at cykle forbi søerne i København og samtidig lugte forureningen. Jeg har gået på stranden og samlet affald op, som andre har efterladt eller som er kastet ud fra de forbisejlende både. Dette må vi sætte en stopper for. Her har vi brug for at arbejde sammen som verden, som samfund og som individ. Vi må sørge for, at global opvarmning for forurening ikke bliver et større problem i fremtiden. Jeg vil meget gerne prøve at forklare, hvad der kan gøres for, at vores planet stadig kan passe på os om 50 eller 150 år. Der er nemlig rigtig mange ting, som kan gøres. På verdensplan, på regeringsplan og på individplan. Lad os starte med verdensplan. COP15, et verdensmøde, hvor repræsentanter fra de fleste lande mødes for at forhandle om klimaet. Dette burde der blive lagt mere vægt på, så verden kan komme til en aftale om, hvordan CO2-udslippet nedsættes. Det seneste møde blev afholdt i København i 2009, men klimaet indtil nu har umiddelbart intet fået ud af det. Jeg mener, at medlemslandene skal leve op til de aftaler og overholde deadlines for at reducere CO2-udslippet. Der skal sættes en mængde for, hvor meget CO2 der må slippes ud i atmosfæren per år fra hvert deltagende land. På regeringsplan kan man sætte regler og love for at sørge for, at der bliver mindre CO2-udslip i landet. For eksempel kan regeringen vælge at lave nogle love for borgerne, som for eksempel at øge priserne på parkering i byerne. Dette tvinger folk til at tage bussen i stedet for, da det er for dyrt at tage bilen. Yderligere kan man også øge priserne på benzin og nedsætte priser på offentlig transport. Regeringen kan også påvirke firmaer ved at sætte en maks på firmaets CO2-udslip, og hvis ikke de overholder dette, så må de betale en stor bøde. Dette mener jeg vil reducere CO2-udslippet gevaldigt. På individplan gør vi simpelthen ikke nok. Vores tankegang er alt for egoistisk. Undskyldninger som, jamen vi er døde, når der opstår problemer, er som regel det folk siger. Det har folk måske ret i, men ingen tænker på deres børnebørn, måske endda børn, som godt kan blive påvirket på grund af deres forældres generationshandlinger. Vi bliver nødt til at tage ansvar og tænke på miljøet, og forstå hvad vi individuelle mennesker gør mod planeten. Selvom vi ikke lægger mærke til det, så skader vi det særdeles meget. Vi som befolkning skal være meget bedre til at kunne tage offentlig transport, i stedet for at bruge bilen for at kunne komme på arbejde. Vi skal også blive bedre til at samle affald op for andre, samt lave kompost i haverne. Hjemme i huset bliver tonsvis af madaffald smidt ud, og dette skal der skæres ned på. På vej til arbejde skal vi køre i elbiler, eller tage bussen eller cyklen. Det er små ting, som ikke ville forandre vores hverdag for meget, som ville kunne hjælpe på de globale opvarmningsproblemer. Som Bill Gates sagde engang, klimaforandring er et forfærdeligt problem, og det skal absolut løses. Jeg er fuldstændig enig, klimaproblemer fortjener at være en stor prioritet, og det skal delvis løses i vores hverdag. Forestil dig en verden uden forurening, en cykeltur gennem København med frisk luft i lungerne og et krystalklart hav. Spørgsmålet er du ligesom mig klar til at lave ændringer i dit liv for at hjælpe klimaet? Mange tak for jeres tid.